Optagelse 1. Asbjørn og Felix' juleserie. At ligge i ske. Yes, velkommen til juleshowet. Lige vent lidt, inden vi starter, som sædvanligt. Stationen, så vi gider resten på røven. Denne her. Vi har den. Vi har skaffet den. Den er i huset. Og i dag, der er vi omringet julestemning med Coca-Cola. I dag har vi besøg af ingen ringer end Alfred Greve fra Bayern. Wow, hvor er mig ind. Vi har efterforsket meget i Julies filer. Julie blev født 1975, 1833. Julia udtales i virkeligheden med Y og ikke med K, som man siger. Hun graduerede fra Harvard, derefter til Oxford, hvor hun derefter i Nigeria mødte en kvinde ved navn Ypsala Lufthavn. Men det var ikke det, hun virkelig hed. Hun hed faktisk iPhone nummer 5. Hvis man gør med Google her og søger Julia Røstofvej 34, så kommer der bare et billede op af én Hitler, men faktisk hele 2 Hitler. Vi vil lige kigge, hvis vi lige prøver at søge her. Billeder. Og der ser man altså Hitler straks kommer frem. Og der er altså noget galt, hvis man søger Julia Barbarossa. Og Hitler kommer frem en gang, men 2 gange. Så ved man, at så er der nogle frøer, der kvækker lidt for meget. Nogle store stoleben, der saler lidt for hemmeligt, synes jeg. Men nu skal vi videre til en lort. Fuck min røvhul! Fuck min røvhul! Julie er jeg. Ergo, Julie er jeg. Hvad er livet? Hvem er du? Sandmanden går og går. Han stopper ikke, før han er færdig. Julie er jeg.